Det her, det er et EU-flag, og det her, det er et Dannebrogsflag. Det her, det giver ikke så meget mening, men det gør det her til gengæld. I hvert fald for danskerne. Faktisk så giver det så meget mening, at når vi skal stemme om det her, ja, så er der 25% af befolkningen, der stemmer på det her i stedet for. Og det er der ikke noget at sige til, for vi vil gerne have tryghed, og vi vil gerne stemme på det, som vi kender, og som vi føler os fortrolige med. Problemet er, at nationalstaternes suverænitet er ved at gå i opløsning. Ikke på grund af det her, men ganske enkelt på grund af den teknologiske udvikling. Med internettet og det software, der findes, kan information og penge flyde frit over nationalstaternes grænser. Vi har ikke suverænitet over vores egne grænser længere, hvad angår penge og information. Og det gælder også alle de andre EU-lande, og vi kan på nogle områder godt regulere lidt i EU, men i det store hele, så er vi nu stater på globale præmisser. Det har også konsekvenser for arbejdsmarkedet, og det er her folk for alvor mærker forskellen. I praksis betyder det, at den danske lønmodtager indgår i et globalt arbejdsmarked. Det betyder, at danske direktørlønninger konkurrerer med amerikanske direktørlønninger, og at danske arbejderlønninger konkurrerer med indiske arbejderlønninger. Det kan vi ikke gøre noget ved som nationalstat, og vi kan faktisk heller ikke gøre noget ved det i EU. Hvad vi derimod kan, det er, at vi kan samarbejde med vores venner på den anden side af Atlanten, og derfor er vi blandt andet ved at lave en frihandelsaftale sammen med USA, men vi er også nødt til at få de globale institutioner til at fungere, fordi det er den eneste måde, vi kan bevare nationalstatens suverænitet på. Det er også den eneste måde, vi kan løse de globale problemer. Sådan noget som klimaproblemerne og forurening og nogle internationale spilleregler for den globale økonomi og for den sags skyld også for arbejdsmarkedet. Det lyder stort og abstrakt, men det er sådan, det er at være del af en globaliseret økonomi, hvor penge og information kan rejse frit på internettet. Grunden til, at det virker så uoverskueligt at skulle engagere os globalt, det er, at vi simpelthen er nødt til at lave nogle narrativer, nogle historier, en fælles loyalitet, som er lige så stærk som den, vi har som nation. Grunden til, at vi identificerer os med vores nation, ja, det er, at vi rundt omkring i de enkelte nationalstater har digtet, hvem vi er. I Danmark, der var det folk som Grundtvig og H.C. Andersen og Oehlenschläger, der digtede vores store sange, og så er der skrevet romaner og film og tv-serier efterfølgende. Vi mangler den store globale tv-serie og den store nationale, globale fællessang, som gør, at vi føler fælles loyalitet over for hinanden som verdensborgere. I USA, der har man så noget som den amerikanske drøm, men der er heller ikke nogen stor beretning, som vi alle sammen kan deltage i. Og hvad EU angår, der må man sige, at vi har faktisk en europæisk drøm. Den er ovenikøbet gået i opfyldelse, for EU startede jo som et fredsprojekt, og der har været fred i Europa al den tid, det har eksisteret, og det skulle der sørge mig også meget gerne blive ved med at være i fremtiden. Det, som er udfordringen nu, det er som sagt, at ligesom vi har en stærk national fortælling, er vi nødt til at have en stærk global fortælling. Dels er vi nødt til at redde klimaet og miljøet i fællesskab, dels er vi nødt til at sikre nationalstaternes suverænitet, og det kan vi kun gøre i samarbejde med alle de andre, for hvis vi ikke samarbejder med alle de andre, ja, så kommer det til at blive nationalstaternes kamp, alles kamp mod alle, og så forsvinder Danmark og de øvrige nationalstaters suverænitet for alvor. Det har jeg skrevet en bog om, den hedder Globalt Gearskift, og den kan du enten downloade hos din e-boghandler, du kan købe den som bog hos boghandlerne, eller du kan låne den på biblioteket.